Inden jeg kommer alt for godt i gang med den her video, så vil jeg gerne lige lave en lille form for service meddelelse. Og det er, at nu får jeg jo hister her forskellige beskeder fra forskellige fra mange af jer. Og jeg kunne godt tænke mig at samle det et sted, sådan så jeg ikke skal være på fem forskellige platforme og svare beskeder. Jeg kommer så selvfølgelig stadig til at aktivere i kommentarfeltet, men hvis I har noget, som I gerne vil høre mig om, eller I har noget musik, som I synes, jeg skal høre, eller I har eget musik, som I gerne vil have, jeg giver en holdning til, eller et eller andet, så skriv til mig ind på Instagram. Og jeg smider lige et link her over. Nej, jeg vil lige. Hvor smider jeg det hen? Hernede kommer der et lille. Det hedder min Instagram. Det er der, I skal kontakte mig fremover, hvis der er noget, som I har brug for at vide, eller noget, et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det skulle være. Jeg kan ikke love, at svare på det hele, men jeg kan love, at hvis I for eksempel har noget musik, og der er nogle stykker af jer, som har skrevet, der er en god håndfuld af jer, hvis ikke mere, som har skrevet til mig og hørt og spurgt, om jeg vil dække jeres musik i en video. Det kan jeg selvfølgelig ikke love af gode grunde, men jeg kan sagtens love jer, at jeg vil høre det. Det har jeg gjort med alle dem, som har skrevet til mig, har jeg hørt det i privaten, og så har jeg ligesom vurderet det, og så nogle gange har jeg svaret jer også. Men hvis det er, fordi I gerne vil have en oprigtig holdning til det, I laver, så skal jeg nok give jer den. Når det så er sagt, så skal vi i gang med en vanvittig video her, nemlig Jilly og Brankos nye plade her, Euro Connection. Jilly Branko, det er jo sindssygt, det må være en af de største rap-udgivelser, vi kommer til at få i år, i hvert fald herhjemme. Og man kan sige, inden jeg overhovedet går i gang, så jeg godt tænke mig at rose særligt Jilly for en ting, det er, at han har brudt det. Været med til, jeg tænker, han har været i hvert fald en form for primus motor for at bryde det, man kan sige, den udgivelseskultur, der har været i dansk rap særligt, hvor at de sidste, lad os bare sige 5 år, indtil sidste år, var det bare udelukkende singler, der udkom. Og der var ikke ret mange, der udgav albums, og jeg synes selv, det har været rigtig træls, og jeg har, man kan sige, at den årsag alene har jeg ikke fulgt sådan synderligt meget med i udgivelseskulturen, eller i udgivelser i dansk hiphop de sidste 4-5 år. Men det blev simpelthen brugt sidste år, blandt andet med Jillys plade Kiko, og Steps' plade Stemsologi, og Brankos plade Baba Business, og altså, you name it, vi har også lige fået en ny plade fra Art Yardit, og en ny plade fra Benny James, og vi har nærmest fået fra dem alle de store, som jo har været simpelthen, som har været udeblevet de sidste mange år. Så ja, det er så fedt, at de kommer tilbage og har brugt den der kultur der, for jeg synes, det er en jammerlig måde at drive, man kan sige, virksomhed på, eller en jammerlig måde, at man kan sige, standarden ligesom bliver lagt for, hvad det mest effektive, eller det mest almindelige måde at udgive musik på er. Og jeg er sikker på, at der er masser af labels, der sidder derinde og så styrer det der og har holdninger til det og har strategier, der skal få de her mennesker streamingtal op. Men det er der, som jeg synes, der sker, når det er sådan, det er, at der går noget kunstnerisk vision tabt, og det bliver mere og mere sådan en form for rendykket pengemaskine. Ikke? Men det har Jilly især været med til at bryde op det her. Og det må jeg bare sige mange, mange tusind tak for. Og det synes jeg er så fedt. Når det så er sagt, så har vi den her nye Branko og Chilleblad. De manglede bare Benny James' step, så var det hele Molo, der udgav bladet her. Men det er sindssygt nok. Jeg har Branko selvfølgelig den ene halvdel af mellem musik, og den ene fjerdedel af Molo. Og Jilly er, som jeg også nævnte i sidste video, han er måske en af de største danske artister nogensinde. Bare sådan helt generelt. Det er svært at forestille sig, at man kunne få nogen, som laver de tal, som Jilly gør i noget tid endnu. Det er jo helt sindssygt. Altså, jeg tror, han har sådan 800.000-900.000 månedlige streams på Spotify. Det er jo fuldstændig sindssygt. En dansk artist, der er. Som selvfølgelig ikke er, lad os bare sige Mø eller Lucas Graham, som selvfølgelig får mere, men det er udelukkende på grund af deres internationale appel også. Godt, men nu har jeg ramblet allerede 5 minutter her, og vi skal høre den her fucking plade. Og der er mange af jer, som har set min ID-video, og det er jeg super glad for. Men jeg kan ikke love, altså det var, og der er mange, som har skrevet, at jeg spreder positiv energi, og fedt, jeg er så glad og sådan noget, men jeg kan jo ikke love, at jeg hver gang vil være lige så begejstret for noget, fordi at jeg formidler min ærlige holdning til alt, som jeg hører. Så hvis jeg ikke kan lide det, så skal jeg nok sige det. Så det bliver ikke sådan, at jeg bare er sådan en hype-maskine herinde på YouTube. Det synes jeg er vigtigt at lige få sagt, fordi det kunne godt være, at man var lidt forvirret over det. Men nu skal vi starte, og jeg kan allerede se her en god ting ved den her plade. Det er, at der igen er, at de har simpelthen lavet en intro-sang her. Jeg havde en anden idé om, at der ville være nogle europæiske større kunstnere med på den her plade, men det er der ikke. Så udover ham, som hedder Nafe Smalls, som jeg ikke er sådan så bekendt med. Og så har vi Amina, som jeg synes er spændende. Altså, jeg glæder mig til at høre, hvad hun bringer, så hun kommer senere på pladen. Men ja, intro. Fedt, de har lavet en intro-sang til deres plade. Det er et godt tegn, synes jeg. Men lad os prøve at høre den. Ikke så meget digitar. Lad os prøve at høre det her fucking musik, altså. Min bror, jeg vågner op med et smil i dag, for de der små ene, de på kottet af. Tro mig, bror, vi er det fint, selvom det er så koldt indeni. Det er ikke for sjovt, musik er terapi. Vær glad for, jeg ikke var optimalt den dag, jeg prøvede, når de ramte forbi. De jumper som en trampolin.
brænder hele byen ned til grunden. Bror, hvis bare de får ramt på min kanyl, bror, han fik 12, men de ikke bare en blæst. Er du dum, skal jeg have min bror? Har ikke nogen rollemodel, ikke nogen faderfigur. Så fucking skru op for det beat, for det liv, for det hjerte. Går ikke op i charge. Okay, der er sådan en intro her, den kunne jeg faktisk rigtig godt lide. Jeg synes, at Gilly og Banco komplementerer hinanden sindssygt godt på den her sang, hvor Gilly han starter med at levere det her sådan lille, stille, sagte flow, og så kan han, og fordi han gør det, så kan han Brankos, man kan sige, dramatiske og intense levering jo, det bliver ligesom yderligere cementeret som en meget intens levering her, og meget følelsesladet også, og det lyder som om, han er ligesom ved at bryde sammen på et tidspunkt. Det var rigtig intenst, jeg fik nærmest helt kuldegysninger af det, det er også lidt koldt på værelset endnu, men det kunne også godt have lidt at gøre med Brankos levering her. Det synes jeg var sgu, altså helt i fucking i orden det der. Sygt nok. Og ja, instrumentalen var meget behagelig også. Så jeg synes, jeg er fedt, der er den her intro-sang. Altså, det synes jeg helt klart er en kæmpe positiv ting. Godt, og skal vi høre Back to Business. Har jeg en eller anden video på, hør den lige kort igen. Bare fordi, den er der på pladen. Ruller på dem, de får sus på. Min søtter har den på så uno. Undercover som en ubåd. SLS i Paris, den maler. Den har vinger, to John MC Audi. Ryger Gianni Versace. Med Nino på min hofte, vil velkommen til party. Hele industrien. Maximo Bush på start Ferrari. Du og din hest, jeg tror, jeg har min. Jeg er kun skajst, jeg er på Nani. Vi er sklatter, de tager ruter. Ruller på dem, de får sus på. Min søtter har den på så uno. Undercover som en ubåd. Ruller på dem, de får sus på. Min søtter har den på så uno. Undercover som en ubåd. Når den du er Donny Brasco. Har en lille Miklo med en fucking stor gabu. Har det sidste, du hørte, det er gabu. Gabu! Fuck you, baby. Det er big baguettes ind i pæten. Den er president. Okay. Ja, det var Back to Business. Og man kan sige, at mit problem med den her sang er lidt det samme, som den var, da jeg hørte den sidst. Eller jeg synes jo, det der med, at det er jo bare sådan en materialistisk hymne. Og den er sang, jeg har beskrevet 10.000 millioner gange. Og så synes jeg, at Gillies ene vers her, hvor han bare sådan der leverer på sådan en sindssygt skinger måde, det lyder helt vildt fjollet. Og jeg synes ikke, jeg kan ligesom abstrahere fra det stykke på verset. Men det er en okay sang, den er ikke forfærdelig eller noget, den er bare decent. Lad os prøve næste sang, den hedder Napoli. To kanoner på en scooter, ligesom Napoli. Fri min bror, fri os for vores enemies. Bombule, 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 bombule. Jeg brændte en hal, du brændte din scooter, knæk. Kom og lær, jeg bruger dig el. Jeg burde finde som brormand, med ham i servidighed på mand. Ro, jeg lytter ikke, vil ikke lade den ligge. Bad til Gud, han ikke finder den brormand. Okay, jeg synes, den der sang var lige kedelig nok, desværre. Jeg synes, instrumentalen gjorde ikke rigtig noget for mig. Meget enormt standard instrumental her. Og det er igen sådan noget der, hvor Branko fortæller om, hvor det ligesom var en gang. Eller Gilly og Branko fortæller om, hvor det ligesom var en gang, og så hvor det ligesom er nu. Og det hele er meget bedre nu, og nu har de alle de her ting, og nu kan de alle de her ting, og har alle de her penge. Og altså sådan start from the bottom, ikke? Den klassiske. Og jeg synes, instrumentalen var lige kedelig nok. Altså ikke noget, som jeg ikke føler, man har hørt en helt masse fucking gange de sidste mange år i dansk hiphop, så men jeg synes aller sidst der skete eller andet her med instrumentalen, hvor den blev meget dramatisk og sådan, så tænker okay, hvad bliver det til, men så sidder bare lidt ud igen. Så altså det kunne være fedt, hvis man bare lavede sådan en dobbelt sang, eller man skal sige sådan, at der, så, den så transiterede videre til noget andet. Det kunne være fedt, hvis man kunne have bygget videre på den idé. Lad os prøve at høre næste sang, den hedder Easy. Tung, for vores sol kan ikke skinne for evigt. Husk når min mamma sagde, bare bliv derhjemme. Solen er 9-5. Køb mig en plade, lad easy bang. Easy ud, det er easy end. De siger det gode dør, om vi mistede travlt. Stadig hjertet til en dag i dag. En kærlighed på gang, bror ingen vil tabe. Selv Nipsey mistede livet i sit nabolag. Så hvorfor for? Det der er det, vi så pæt en fuld af belly. Jeg drømte om pasta spaghetti, til jeg fik en blad for fedt. Men der kunne skrejse på min telly. Mamma, din søn er kældig. Jeg ved, du fandt en klok, og du ved, jeg er så uheldig, ja. Husk når min mamma sagde, jeg bare bliv derhjemme. Solen er 9-5. Køb mig en blad, lad easy bank. Easy ud, det er easy end. Husk når min mamma.
Okay, det var faktisk sygt nummer, det der. Og jeg elskede instrumentalet på den her sang. Den her sådan spanske trompet og spanske guitar, der kørte. Det lød så fedt. Det var meget sådan rent rendyrket, ikke? Det var meget sådan koncentreret, nærmest som at hælde, du ved, en væske, der var, du ved, sådan spansk musik fra koncentrat. Så var der ligesom det, man hældte ned over det her beat. Og så elskede, hvordan de gav bare plads til det til sidst. Og hvor de ligesom har bygget lidt videre på det. Det lød sindssygt godt. Og jeg kunne rigtig godt lide Brancos sang her omkudet, faktisk. Branco og Steps, altså de kan faktisk synge helt vildt dejligt. Altså, de har jo både den her kyniske, sultne voldsomhed i deres levering, men så har de også den her varme faktisk, nogle gange, når de synger på omkødet. Branco har mere varme end Steps, vil jeg sige, men alligevel den der mørke, dybe rust, som de begge to opererer med, er jo fuldstændig altså mageløs. Så det er så fedt at høre på omkødet her, hvor han synger. Det lyder virkelig dejligt. Vi skal høre Believer featuring Nafez Smalls. Come fit these hoes in these two seaters. Can't tell my life through these two speakers. I'm Finn Barbary. Nu fylder vi pakken op i dine skysabber. Ja, det er godt at se. Ja, det er godt at se. Du er ikke med eller imod. There's a lot of shit I seen. You're the connection money team. Okay, så den her sang handler om, at de har set en masse ting, men de kan ikke fortælle om dem, men de vil gerne lige flex deres dyre ting. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, fordi jeg synes virkelig, at den her sang var sådan på grænsen til sådan meget usympatisk, eller hvad man skal sige, sådan det, der bliver talt om. Og Branco, han nævner her, han har klæder sine børn ud i dyrt mærketøj. Han siger, har min datter Iseline, har min søn i Dior. Altså, jeg kan ikke forstå, hvorfor de vil sådan tage afstand til det helt vildt meget. Altså, jeg er med på, at der er en eller anden, der helt klart en eller anden ting med, at man er kommet på den anden side. Og Branco nævner også, at det er omvendt robbery. Nu fylder vi banken op med de skies. Så vil jeg det godt at se. Og den synes, den line kunne jeg godt lide, fordi det er sådan en realisering af, man kan sige, hvor de var nu, og fortiden var ligesom mindre god. Altså, det var mere ballader og whatever, at Branco har nu lavet. Det skal jeg ikke begynde at kan man sige, spekulere i, men så forstår jeg ikke det der med sådan, de får ligesom alle de her ting, de køber, og klæder deres børn ud, og de her damer inde i de her dyre biler, og det er ligesom et status på, at de altså blevet bedre mennesker, eller sådan, ja, altså sådan, eller har det federe, sådan, altså jeg ved, jeg synes ikke, det lyder særlig sympatisk. Og ham her, Nafez Smalls, ja, det var lidt det samme, han kom ind på her, i sit omkød. Altså, jeg ved det ikke, jeg synes, det var mærkeligt, den her sang, altså, det var lidt mærkeligt noget, men vi kommer videre. Næste sang hedder Level Up, og den tror måske, jeg ved ikke, om jeg har hørt den før, men det siger mig et eller andet, men lad os prøve at høre den. Sagde til min young gun, level up. Læg din tutu ned, hvis den ikke ringer nok. Det vil gerne sende shots, men vi hælder op. Tog min young gun med på et level up. Jeg gør min ting, så du gik i skole. Hvem er gået med den der attitude? Jeg var det, de dog. Level up, level up, level up, level up. Tog min young G med på et level up. Level up, level up. Før var den Jeep race, nu den Jeep og Lambo. Du ved det, you're the connection, vi kigger op, Branco. Level up to my young gun. Altså, som jeg forstår det, så er det en anden form for sang, hvor de fortæller, at både Branco og Chili fortæller om, at de har nogen med og viser dem, man kan sige, deres ekstravagante livsstil, og i kraft af, at de er med dem, så rykker de et niveau op i, man kan sige, prestige-stigen. Ja, altså, jeg ved det ikke. Jeg synes ikke, den sang var så god heller. Hvad hedder det? Jeg synes egentlig, omkødet var rimelig catchy, det der. Altså, dum, young, dum, level up, sådan hænder op. Den synes jeg var faktisk et rigtig catchy omkødet, men altså, jeg ved ikke. Oh, sorry. Det er tidligere om morgenen endnu. Jeg ved sgu ikke, altså. Hvad synes du om den her sang? Der er ikke noget, som jeg synes var overdrevet fedt. Der var ikke noget, som jeg synes var overdrevet irriterende eller noget heller. Sådan, det var bare en decent sang. Og kæft, det har svært ved at formulere mine tanker omkring den her sang. Det er gider jeg. Jeg skal nok op mig, det lover jeg. Næste sang hedder Murder. Murder, murder, murder. Kill, kill, kill. Say this body load murder for a young G just with her son. Hi, young G, and I'm murder, murder. First school, I have a sign, I turn up, turn up. What's up, boomer, y'all, boof, and server. Hula, nigga, love, listen, baby.
smider hans sædler. Ruller på du gør det, lov en bøn. Den er faktisk sygt, den der sang. Ja, selvom jeg jo har før på den her kanal ligesom kritiseret den der afrobeat, så var det her bare sådan super dark og sexet og mørkt, og den her produktion, hvor Nicki Bjørn lige smider de her sådan 808's, den her bass her, det er jo lød sindssygt godt. Og altså, ja, altså indtil videre må jeg også bare sige, jeg synes klart, at Branko, han er den mest dynamiske rapper af de to. Han har de fedeste hooks. Altså alt det her omkring her, Celine's body laver en murder, for en young G til at smide en sædler. Han lyder bare fucking, altså fucking nice. Han har virkelig en vanvittig levering på den her sang også. Og der er også en fed reference til Crash Bandicoot. Ruller ligger lavt ligesom Bandicoot. Som jo fordi, at jeg tænker, at de, når man ruller lavt, så er det fordi, man kører en dyr bil, ikke? Og Bandicoot, han kører rundt i de der små go-karts i, hvad det hedder, Bandicoot Crash Team Racing, eller hvad fuck det hedder. Fed sang. Det var sgu en fucking nice sang, det der. Jeg elskede produktionen. Det var fucking super lummer på en eller anden måde. Men på en fed måde. Godt, nu skal vi høre den her sang, den her glæder mig til at høre. Det er featuren Amina, som jeg også har lavet en video på hendes sidste single, som jeg desværre synes var relativt kedelig. Men jeg glæder mig til at høre, hvad hun har at byde på den her sang her. Mon chéri. Mon chéri, mon frère, har du tjent en land milliard? Vores samtale er anderledes. Du kan ikke sidde rundt om bordet med os. Jeg er der kun for dem, som der stod med os. Branki, du kom ind, de siger no, no, no. De siger Kiko, han er loco, loco. Boom, bam. For vi spiller på et helt andet niveau. Ej, okay, der er faktisk, jeg vil sige, særligt omkvædet den her sang fra Amina, som, så jeg tror jeg faktisk, jeg sagde i min video sidst, at hun sang, havde en mega god sangstemme, og jeg glæder mig til, at man kunne ligesom lave popmusik her. Og man kan sige, hiphop er jo også meget pop efterhånden, fordi det jo er det populære, kan man sige, ikke? Og det her omkvædet, det var fucking sexet, altså det lød sindssygt godt. Ja, hun har nærmest sådan helt sådan en lokkende altså effekt, altså kom her, hvis du har tjent 1,5 million i euro, så vil jeg godt lige høre, hvad du har at sige. Eller, jeg kan godt lide særligt dynamikken mellem Amina og Gilly på omkvædet og broen der, hvor han så går videre der. Det synes jeg lød sindssygt godt. Men jeg synes, versen var lige kedelig nok. Det var meget ordinært. Men jeg synes, jeg kunne vildt godt lide omkvædet. Det må man bare sige. Jeg synes virkelig. Og produktionen, den der lyd der i omkvædets produktionen, det lød sindssygt fedt også. Altså så fed en vibe. Helt klart. Godt. Lad os komme videre her. La danza. La danza. Jeg tror, du kan og ved, og jeg ved. Ej. Du kan danse i jorden grøn til liv og kærlighed. Hun finder alt, man kan ikke finde hjem. Gør alt for ikke at miste sig selv. Gør alt for ikke at miste sin sjæl. Du kan danse i jorden grøn til liv og kærlighed. Dans og skajsen falder ned. Til at skære i sindet dem derhjemme. Tre børn at forsørge, men mamma intet at fortælle. Jeg tror du kan og ved, og jeg ved. Du kan danse jorden grøn til liv. Ja, okay. Det var La Danza. Selvom jeg synes, at produktionen var vanvittigt irriterende på den her sang, så kunne jeg godt lide, at der blev fortalt en historie her om en dame, som har måske nogle lidt tvivlsomme måder at tjene sine penge på. Man er nødt til at opretholde ligesom en indtægt for at kunne forsørge sin familie, og de rejser rundt i Europa, og hun laver en mulig spøjse, sjove ting. Og så elsker jeg den der intertekstuelle reference til Dansorkestrets regndans sang selvfølgelig, som de lige har omkvædet. Det var, synes jeg, var genialt. Altså, det var en meget fed måde at inkorporere et lille stykke af dansk musikhistorie i en topmoderne sang, som den her La Danza. Men jeg synes, at produktionen var grænseløst irriterende, og Gillies, der var han tænker, wow, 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 i omkød, det lød simpelthen så forfærdeligt. Altså, det var bare sådan en ren klub. Altså, så følte jeg bare, at jeg stod tilbage, du ved, på klubben i en eller anden provinsby, jeg bare stod sådan her. Ja, det bryder mig ikke om, men jeg må give bare cadeau for at lave en fed lille twist der på en klassisk sang. Godt, næste sang hedder Verden Vender, den tror jeg også er ude før, måske. Ja, den har jeg hørt før den her. Du ved, denne verden er kold, så jeg dyppet min hånd i is. Hun siger, hvorfor dit hjerte er koldt, det er normalt, jeg lå i frit. Hvad
alt med dig på dig, når du mindst forventer det. Glem for, hvad skal du bruge mennesker til? Koldt vand, prøv ikke at ændre det, men forhenter det. Kan ikke ses flere citierter, men de ikke her. Kom klik maskinen, der så klik her. Altså, jeg synes, den her sang er røvsyg, men jeg kan godt lide, at at Jilly ligesom han lidt, Jilly han er lidt ærlig et øjeblik og fortæller om, at verden er kold, og han har det virkelig lidt rimelig træls, og derfor prøver han ligesom at pakke sig ind i alle de her materialistiske ting, hvor han siger, du ved, den her verden er kold, så jeg dyppede min hånd i is. Altså, han har jo smykker på alle steder på hænderne. Og det er jo, man kan sige, det er jo måske trauma fra hans fortid, som han også lidt berører her. Jeg synes, det er et fint emne, men jeg synes bare, den er røvsyg produktionen. Altså, og det der omkvæd der med ham, det der sample. Synes jeg, altså, jeg synes ikke, det gør ikke rigtig noget for mig. Lad os komme videre. Næste sang hedder Money Moves. Jeg tog min young'en i bin, jeg tog min Glock off safety. De ved, vi kommer med stil, 2020 nye Bentley. Fuck dem kræmmer, de tager risiko på, men vi lader for småt af en safe house. Og de tætte, de vil misunder på, men lige så snart de sætter bling blå. Og de lille føler sikkert, mit barn tager en test. Jeg tog min young'en i bin, jeg tog min Glock off safety. De ved, vi kommer med stil. Jeg tog min young'en i bin, jeg tog min Glock off safety. De ved, vi kommer med stil, 2020 nye Bentley. Okay, sygt. Money Moves. Jeg kunne godt lide omkvædet på den her sang særligt. Jeg synes, det var super catchy. Og jeg kunne godt lide Jillys vers. Jeg synes, hans levering var fed. Han havde den der lyse, men samtidig sådan tekniske levering, som jeg synes var ret fed. Altså, det var, jeg føler ikke, man har hørt Jilly på lige præcis den måde. Sådan føler jeg ikke, man hører ham så meget. Mere bare sådan syngende, intense. Men det synes jeg faktisk lyder sindssygt godt. Jeg undrer mig jo bare over, altså, hvordan det kan være, at der bliver nævnt også, hvor er det henne. Der bliver nævnt her, hvad det er, ja, det er Bankos vers, hvor der bliver nævnt en eller anden historie om, at han er i køkkenet og laver mad. Jeg var i køkkenet og lavede ravioli. Du ved, den der pasta, den lugter helt bolig. Sagde til Young G, bare luft ud lige hurtigt, og resten af historien, du ved, det er fortroligt. Altså, det er måske ikke nødvendigvis pasta, de laver, vel? Men hvad hedder det? Hvorfor er det, at det ligesom er fortroligt? Altså, jeg synes, det er en lidt mystisk måde, det der med at vil lukke op for så lidt af, hvad kan man sige, de ting, som er sket i fortiden. Og i stedet for at lukke op for det, så pakker man det bare ind i de her materialistiske ting, altså ja, i de her materialistiske emner. At det er jo nærmest bliver deres form for skjold, ikke, mod følelserne. Og det kan godt være, det er mig, som er meget, man kan sige, i mine følelser, og vil gerne have noget menneskelighed ud af de her rapper her. Det synes jeg jo, altså, og det er jo, man kan sige, hvad er kvalitet, ikke? Men jeg synes jo helt klart, at menneskelighed og ærlighed og sådan nogle der ting, det er enormt vigtigt. For helvede, det er enormt vigtigt, særligt når man laver musik, fordi det er jo der, jeg synes, at de mest autentiske og bedste oplevelser kommer igennem musikken. Det er, når man fortæller noget, som er lidt svært, eller fortæller noget, som man mener meget, eller fortæller noget, som er alvorligt. Og jeg synes jo bare, også på hele den her plade, at der generelt tema er det der med, at der er sket noget en gang, men nu er vi her, og nu har vi alle de her lækre ting. Altså prøv at se alle de her ting, vi har. Prøv at se den her Bentley, jeg har. Prøv at se det her nye ur, jeg har. Prøv at se de her ting. Men en gang, der skete der noget, og det var rigtig hårdt. Men prøv at se nu, hvor jeg er nu. Sådan, det er nærmest sådan helt panisk. Altså det, for mig bliver det mere panisk, end at det bliver sådan beundringsværdigt. Vil jeg helt klart sige. Og den her sang er lidt et eksempel på det igen. Og jeg ved ikke, altså... Ja, det er bare mig, og der kan I jo sagtens være uenig, hvis man bare synes, at det er super fedt bare at sige, hold kæft, hvor er det sygt, de er nået der, hvor de er nu, hold kæft, hvor er det fedt, mand. Men så er man selvfølgelig bare ligeglad med, hvad der ligesom skete før, hvad der ligesom var det menneskelige aspekt, fordi at alle kan jo grund og ligne robot med, du ved, chains over det hele, og men jeg synes bare, det er ikke interessant for mig. Jeg synes, at det stimulerer mig på ingen måde. Men jeg kunne godt lide omkværet, det var sygt, Katja, og særligt, jeg synes igen og igen, at Branko viser sig at være mere interessant på den her plade end tidligere. Også gør. Ikke fordi jeg synes, man skal sammenligne det, men jeg synes også, de har rigtig god kemi i omkvædet, hvor at Jilly lægger sådan nogle baggrundsvokaler, som matcher Brankos, hvad kan man sige, ja, Brankos omkvæd der. Det synes jeg lyder rigtig fedt. Så på den måde komplementerer de også hinanden enormt godt. Det var en lille rant. Godt, og næste sang, det er French Connection. Dags.
hvem du har at gøre med. Har nogle dreng deler ud, som der vil gøre. Har du ved, at vi stadig styrer hjerne. Tag mig, jeg snakker med i bag S-klass 600S. Bevægelse i en anderledes noget. Hvorfor er der vest på mit bryst, for det går rum, rum, rum. Gennem mit tali. Kan også smide 5 point, ville jeg kunne have købt 6 parti. Ved du, hvem du har at gøre med? C'est l'argent nous obsède. Les keufs sur nos côtes, ces fils de pute nous observent. C'était but. Vous êtes... Der kunne man sige, der gik Euroconnection album til lidt i opfyldelse her, særligt på den her sang, hvor vi har et vers fra en fransk rapper, der hedder Dax, som selvfølgelig ikke er, det kan Dinius ikke lige klare, der står ikke lige, hvad han rapper på fransk, men jeg fangede, han sagde, fils debut, og så meget fransk, ved jeg. Den her sang handler om, at man kan sige, selvom at de har nået den status, som de har, så er de stadigvæk fuldstændig styr på, hvad der sker nede på gaden, nede på hjørnet, som så er, man kan sige, symbol for hele gadebilledet, og de render rundt i deres biler og har det lækkert, men de har stadigvæk den fulde kontrol. Og jeg synes lige, at jeg synes måske Dax's vers var lige sparsomt nok. Der skete ikke så meget på det. I don't know. Jeg synes, det var en okay sang også. Og man kan sige, nu kan jeg lade mærke til, at Nico Puyante har produceret, jeg tror, hele albumet. Og han gør det enormt godt. Jeg synes faktisk, han er en rigtig dygtig producer. Jeg synes, han har enormt godt flair for ligesom effektive produktioner. Og det var ikke en undtagelse af den her overhovedet. Næste og sidste sang hedder Motivation. Dengang vi startede top, så der bare rettet. Ingen guld, en karate, rettet. Hakke, plakke, karate, rettet. Jeg husker, da de startede, og de ikke vidste, hvem vi er. Og nu kender de navnet, ingen grund til at introducere. Det var Motivation, og det var hermed også slutningen på Euroconnection, Banco Adilis nye plade her. Godt. Hvad skal jeg sige? Jo, for det første, den Motivation, jeg synes, den var igen, det var meget, altså, jeg føler lidt, at det går ligesom i hak, ikke? Altså, det er en pladespiller, der er lidt gået i hak. Hvor var de alle sammen henne, da vi bare var gaden nu, og vil de alle sammen være her, men der er stadigvæk kun kærlighed til dem, som daterne, som man vil sige, ikke? Altså, jeg må også bare sådan sætte mig lidt, man kan sige, kritisk over for, hvor længe at det kan blive ved med at ligesom lave de her så ens sange, altså, og her snakker jeg primært om, altså, hvad kan man sige, emner, tekstemner. Jeg tænker, på et tidspunkt vil det ligesom løbe op, og så vil folk være sådan, okay, den her sang har vi lige hørt sidste uge, Dilly, eller Bango, eller hvem det nu er. Fordi der er enormt mange bare ting, der går igen og igen og igen og igen. Altså, det er nærmest den samme sang på 14, det nærmeste sang, 14 sange på den her album, ikke? Og det ved jeg godt, det er meget firkantet, og meget sådan, hvad kan man sige, en skinger holdning, men jeg synes, der alligevel sådan er der sandhed i det. Jeg synes ikke, det var en stor oplevelse, den her plade. Det er nødt til at sige. Jeg synes, der var nogle rigtig gode sange på. Jeg kunne godt lide intro-sangen, synes jeg var sygt fed, og jeg kunne rigtig godt lide den, der hed Easy. Fucking fed produktion på den sang. Og så kunne jeg godt lide omkvædet på Mon Chéri med Amina. Og La Danza, synes jeg, var en super lækkert produceret strip-dub-sang, har lyst til at sige. Så man så lige til at vælge mikrofonen her også, når jeg siger strip-dub-sang. Men det er ikke, altså der er ikke, det er ikke noget revolutionerende det her. Og man kan sige, selvom at min profeti om, eller man kan sige, at der bliver rækket ud til nogle af de her europæiske hip-hop personligheder, så vi har Nafis Smalls og Dax på, hvad den hed, French Connection selvfølgelig, så kunne man jo, jeg kunne godt have tænkt mig, at de havde bare haft nogle flere med, altså fordi, hvorfor hedder den Euroconnection, hvis der kun er to ligesom europæiske features på, altså det virker sådan lidt hult, altså det virker sådan ikke, man kan sige, ikke grundigt nok, så det måske, så har de haft to, så de tænkte, det er rigeligt. Altså, jeg synes ikke, det er rigeligt. Jeg kunne godt have brugt noget mere, fordi at jeg synes, det virker som, det var en enormt fed idé, men den er bare ikke eksekveret ligesom grundigt nok, synes jeg. Så jeg må sige, altså, jeg er ikke sådan lidt imponeret på den her plade. Jeg synes, der var nogle rigtig gode sange på, og jeg synes, den startede godt. Og jeg synes også, at efter at have hørt en hel plade med Gilly og Branko, så synes jeg, Branko var mere interessant, end Gilly er. Altså, uanset hvor indflydelsesrig og hvor kæmpe en kanon Gilly er, som jeg har så meget respekt for, og jeg synes, det er så fucking sejt, så jeg synes jeg bare, han er langt mindre interessant end Branko på den her sang. Branko har den mest sultne flows, han har de bedste omkvæd, han har den mest intense levering, han har den mest følelsesladede levering også. Altså, lige i starten får vi også bare lov til at smage på introsangen, får vi lov til at smage en sådan sårbarhed hos Branko, som jeg synes har været, altså man aldrig har set før. Og den elskede lige det moment der, og det, vi får faktisk ikke lov til at komme tæt på Dilly på den måde. Han er meget sådan en blank facade, som bare, du ved,
praller alle følelser af direkte tilbage i Facebook, ikke? Han, der er intet ligesom at komme efter hos ham, synes jeg, i forhold til at få en fli af noget personlighed eller noget følelsesliv. Det er meget koldt, altså, som han jo også selv synger om på, hvad det for en verden vinder, at verden er blevet kold. Og så pakker han sig selv ind i de her smykker, ikke? Ja, jeg tror, det er mine tanker. Jeg tror, jeg lander på noget, der hedder, i forhold til at rate album på en skala fra 10, tror jeg, det ligger på en 5'er. 5 ud af 10. Og det er min endelige vurdering, og det bliver sikkert upopulært der. Men prøv at høre her, sådan er det bare. I må gerne være sure. Jeg synes helt klart, hvis I har nogle andre holdninger til nogle af de ting, jeg snakker om, så må I meget gerne melde ind i kommentarfeltet. Og jeg skal nok forsøge at svare på så meget af det som muligt. Og vi kan jo, jeg vil rigtig gerne tage snakken, for jeg synes, det er så spændende. Jeg er jo meget passioneret omkring det her musik, halløj, og hvad kan man sige, musikformidling. Så jeg synes jo bare, det er så spændende at snakke med nogen om det, uanset hvad. Så jeg tror, det var det. Og hvis du kunne lide den her video, du så, vil du så være så venlig at like. Nej, nu bare for helvede. Det kunne være så fedt. Lad os prøve, så vi kan få 100 likes. 150 likes. 150 likes. Kan vi få det? Kan vi få det? Det var sygt. Og så ses vi igen snart. Adios. Wow, der kører lige noget underlæg her. Hvad er det for noget underlæg? Det er spændende. Star Wars, hvad går det ud på? Den lille plug der, reklame, kan man sige. Det er jo ikke som sådan en reklame, men hvad hedder det? Når du ser den her video, så ligger der to nye podcastprogrammer med nye podcasts, som jeg har lavet sammen med min ven Jakob, der hedder Min Ven Har Ikke Set Star Wars. Og det handler om, at mig og Jakob, vi ser Star Wars. Jeg har set alle filmene, og flere gange også. Jeg kan aldrig se Star Wars. Så ser vi dem, alle filmene, og så laver vi en episode til hver film. Snakker om dem. Han er meget skeptisk, og jeg er stor fan. Og så bliver det sådan et sjovt sammenstød. To universer, der mødes, og jeg synes, du skal tjekke det ud. Jeg synes selv, det er meget sjovt, og jeg tror, hvis du er Star Wars-fan, så tror jeg helt klart, at du vil kunne få lidt enjoyment ud af den her lille podcast-serie. Følg den. Jeg har lagt link nede i beskrivelsen. Gå ind og tjek det ud. Jeg tror, det var det hele.